12. Men i virkeligheden så foregik disse kampe, eller begyndte disse kampe, som vi vil vise klokken 10 om formiddagen. Forud for det så var der gået 2 måneders belejring. Preusserne havde belejret Dybbølstillingen her, de 10 skanser på Dybbølbanke. Og der var i løbet af den sidste måned, havde de bombarderet stillingen intenst, mere og mere intenst, jo tættere vi kom mod den 18. april, og anvendt op mod 80.000 granater. Alene den 18. april fra klokken 4 om morgenen til klokken 10, hvor de stormede, blev der afskudt knap 8.000 granater mod stillingen. Så det er derfor, at de fleste af de danske soldater stod faktisk ikke inde i skanserne, som var hovedmålet for artilleriet. De var trukket ud, de lå bagved, så vi kan se sådan her udenfor. De står meget afslappet, der er en, der vinker, det er godt. De forventer ikke nogen storm den her dag, fordi at man har sådan en tradition for, at man stormer tidlig om morgenen. Og Preusserne blev ved med at skyde, så bliver det nok ikke i dag, så er det nok i morgen, regner man med. Inde i skansen, der kan vi se, de har mange, meget skæg, kan jeg se dem der, de er nok ældre. Og har åbenbart fået lov til at stå oppe i skansen. I virkeligheden, så ville alle have gemt sig nede i krudtmagasinet, bortset fra en, fordi det var så vagtposten. Man skulle jo have en, der spejtede ud mod stillingen for at se, om Preusserne eventuelt skulle storme. Kunne vi lige få vagtposten til at vinke? Ham har vi der, og han er vågen. Står meget udsat, vil jeg nok sige der. Og i de andre, der må I lige lade som om, at de ikke er der, indtil kampene starter. Ude foran stillingen, der har vi så de preussiske tropper opmarcheret. I virkeligheden, så lå de i dækning i stormparalleller, der var gravet ude foran stillingen. Den sidste stormparallel er cirka mellem 250 og 200 meter fra skanserne. Så tæt havde de gravet sig ind mod skanserne. Og det er simpelthen for at minimere tabene, så er det ikke, og så skal man ikke løbe over alt for langt et åbent terræn, og dermed risikere at blive skudt et med geværild, eller hvis man er uheldig, har de danske soldater når at affyre kanoner med kartæsker. Og det er kartæsker, det er sådan nogle cylindriske beholdere med mange kugler i, store kugler, og så når man skyder kanonen af med dem, så virker kanonen ligesom et kæmpemæssigt haglgevær, og de her kugler spreder sig ud, og efterlader sig død og ødelæggelse i eventuelle stormkolonner. Så det håber de selvfølgelig ikke, de bliver udsat for. Men de preussiske tropper ser ud til at være nogenlunde klar her, og så lad os sige, at klokken er klokken 10 om morgenen. Bombardementet, det preussiske bombardement indstilles, og jeg skal lige sige, i virkeligheden vil vi gerne have skudt med sortkugler og sådan noget. Det må vi ikke på grund af afbrændingsforbuddet, så vi nøjes med fænghætter. Det giver kun et lille knald, i virkeligheden skulle det være meget mere, og med krudtog og det hele. Men hvis I kommer tilbage næste år, så bliver det sikkert med sortkrudt. Herr Leutnant! Så lad os se, hvad der sker. De første preussiske tropper, der går frem, det er skytter. Deres opgave er at sprede sig ud, så de ikke udgør et særligt nemt mål. Og så når de kommer tæt nok på den danske skanse, så vil de åbne ild mod skansen for at holde skansens besætning nede og beskæftiget. Vi kan også se, at der er faktisk 2 danske forposter, der står ude foran, som man har glemt at få trukket ind. Så der er på vej frem og skynder sig nu ind i skansen. Ind i skansen! Ind i skansen! Kom så! Okay, se de styrker, der var nede bag i skansen. De skynder sig nu også ind i skansen, fordi de hører signalet om, at preusserne stormer. Så de skal bemande deres positioner. Der er forskellige hindringer lagt i vejen for de preussiske styrker, og derfor har de pionerer, ingeniørtropper med, hvis opgave det er at ødelægge disse forhindringer.
Der er for eksempel et trådhegn lige foran skansen, kan I se. I virkeligheden så skulle den være endnu værre end det, vi har lavet her. Der vil være sådan et bælte omkring trådhegnet med masser af spidse pæle banket ned i jorden tæt. Det er jo ganske ubehageligt. I ved, man skal ikke træde på en rive, der ligger med tænderne opad hjemme i haven, vel? Det er noget samme princip. Nu kommer pionerne frem gennem skyttekæden, kan I se der. De har også en stige med, og det skal de bruge til at komme ned i voldgraven. For efter trådspæringen, så skal de jo til at gøre noget ved palisadepælene. Så. De får hakket tråden over, kan I se. Det er ikke nogen rar opgave. Hov, der var... Nej, han lægger sig ned åbenbart for at udgøre et mindre mål. De preussiske skytter skyder selvfølgelig hele tiden for at hindre de danske i at kunne skyde effektivt. Så kan I se helt tilbage, der står stadigvæk den preussiske stormkolonne der og venter på, at det hele er gjort klar. Skytterne nærmer sig endnu mere, men har stadigvæk opgave til at holde de danske nede, så der foregår en ildkamp mellem de to. Ingeniørtropperne skal nu ned i voldgraven. De skal anbringe en sprængladning nede ved palisadepælene. Og den er på 15 kilo sort krudt, og der er en lunte i den her sæk her. Så skal de tænde den, og så skal de ellers bare se at komme væk igen inden sprængningen. Og den skulle gerne resultere i, at nogle enkelte af disse palisadepæle bliver sprængt over og vælter. Og dermed er der skabt en åbning, så man kan komme ned i voldgraven, tværs over voldgraven og op af volden og ind i skansen. Han er lidt sur på skytterne, kan I høre der. Han synes ikke, de giver nok ild. Men nu er en af pionerne kommet ned. Og pionerne giver signal til stormtropperne af, at nu kan de godt begynde at gøre sig klar. I kan se, at der er nogle enkelte i den forreste kolonne, der har sådan nogle sække. Det er sandsække med. Det kan fungere som kuglefang. Det stopper kuglerne, så de ikke risikerer selv at blive ramt. Men derudover skal de bruge det til at kaste på spæringen, så det er nemmere at komme over de her tilspidsede pæle. Men det var ret ubehageligt at rende med sådan en tung sandsæk der under beskydning, så mange smed den bare, inden de nåede frem. Men her kan I se, at de har formået at have dem med frem. Og nu bruger de dem også til at lægge og dække sig bag. De improviserer. Og nu kommer der en stige mere frem, som skal bruges. Der er sprængt hul i palisadepælerne der, og de skal anbringe en stige op ad volden her. Det ser måske meget nemt ud at rende op ad sådan en vold her, men den er faktisk ret svær at komme op af. Hvis det skal gå hurtigt i hvert fald. Det er glat også, men skrider nemt ned. Næste stormkolonne der kommer frem der, næste sektion. De skal jo nogle stykker til at kunne nedkæmpe besætningen i skansen. Så må vi se, hvor hurtigt de kan komme ned i den her voldgrav og tværs over. Det er den sværeste manøvre for dem. De får en stige mere med her. Ja, så den første fra stormkolonnen kommet ned. Og nu kan de godt fortsætte med nogle flere. Det skal jo gå lidt hurtigt. Men nu er der nogen, der forsøger. Tager modet til sig. Jeg tror, de bliver nok jævet lidt fra af officererne.
Officerer har jo sådan en sabel med typisk, og så var det ikke ualmindeligt, at de var nødt til at bruge sablen. Med den flade side selvfølgelig, og så slog de simpelthen på de menige for at drive dem frem som kvæg, hvis de ikke kom hurtigt nok frem. Nu ser det ud til at gå meget godt for dem, de får en del ned. Det er bare et spørgsmål, om de kan komme op af voldskroningen, den er jo noget højere. I se, danskere de holder krampagtigt fast på deres fane inde i skansen her. Sådan en fane, den vil man ikke miste. Den skal forsvares til sidste mand. Det er kompagnifanen. Og der var en kommandersergeant, der blev ramt. Men han har også vågnet sig lidt meget op. Og han bliver vist reddet ned af en premierløjtnant. Kan det virkelig passe? Og der er den første preussiske soldat oppe her og lægger sig ned. Har lidt dækning af volden. Hvis I vil høre mere om geværerne og hvor hurtigt de skyder og alt sådan noget der, så er I jo velkommen til bagefter og snakke med soldaterne. Så nu er der nogen, der trækker sig ned af de danske soldater der. De er godt klar over, at det her det bliver svært. Der kommer mange preussiske soldater op nu, og de vælter ind i skansen her. Det bliver svært at holde skansen. Hvor man satte den kommanderer til chatten, han kæmper videre med sabel nu. Selvom han er såret. Men der kommer flere preussiske soldater til. I virkeligheden på mellem 1000 og 2000 mand. Så det har simpelthen fyldt marken herude i virkeligheden. Så mange har vi ikke skaffet endnu. Oh, det ser ikke godt ud med fanen der. Jeg synes, de er meget tæt på fanen nu. Nu bruger de endda fanen som lanse. Ah, nu skynder de sig vist væk med fanen der. De kan godt se, det tegner ikke for godt. Ja, nu se, de preussiske skytter, de er på vej, men ikke særlig hurtigt, kan jeg se. De preussiske skytsen, de ser langsomt. Fordi nu kan vi se, at de danske, de har reddet sig ud. Et meget mageligt tempo. Og nu bliver rejst fane ind i stormfane, den preussiske stormfane ind i skansen som tegn til de høje generaler langt væk fra frontlinjen her, om at nu er skansen faldet. Og nu er de klar til at åbne ildskytterne her for at hindre de danske ind. Men nu kommer der en anden gruppe danskere her, der åbenbart har opstået stillingen og prøver at give luft. Og så må vi så se om... De danske forsøger at kæmpe sig ud, men... Ja, man kæmper om fanen her, kan I se. Preusserne har erobret fanen, men... Men den preussiske soldat, han vil ikke give sig. Han vil have den her fane i Europa, kan jeg se.
Og men den premierløjtnant, jeg tror snart alle hans folk er faldet. Og han må vist råbe pardon, tror jeg. Ja, og så giver han tegn til med sablen, han overgiver sig. Ja, vi forsøgte jo at gøre det anderledes, men det lykkedes ikke helt.